Mobiliseringsprogram, longitudinal mobilisering. Lægger ned på en rulle eller på en oprullet måtte. Så har I ligesom plads til hele jeres krop. Hvis I ligger på en oprullet måtte, så sørger I for en bold eller nogle puder under hovedet. Kryds armene over på jeres skuldre. I skal ikke støtte med jeres arme. Hoftehøjs afstand med benene. I skal ligge helt stille med overkroppen. Trække dig ind. På en udånding lader I begge ben glide til den samme side, i det her tilfælde til venstre, og I skal ligge stille i kroppen. I kan se, at mine fødder går op på højkant. Træk dig ind. Pust ud tømme brystet, og føl så ikke, at I presser eller hiver, men føler det tyngden i maven, og nærmest trækker benene tilbage. Og pustet kører til den anden side. Det er altså sværere til den ene og til den anden side. Træk dig ind. Og pust. Kom tilbage. Det gør I 3 gange med benene. Nu skal vi kun have overkroppen. Træk dig ind. Og pust ud. Nu kører jeg til venstre, men tænker at det er min højre ribben, der nærmest kommer op over. Så jeg laver en sidebøjning, men jeg skal faktisk lave en rotation. Så det er min højre ribben, der tager mig henover. Mit hoved følger bare med i midten. Pas på, at det ikke er hovedet, der bare kigger, for så tror du, du har lavet dig, men det har du ikke. Nu skal benene så stille, så benene skal ikke bevæge sig i det her tilfælde. Og pust ud. Igen. Føl, at det er tyngden i maven, og træk ind tilbage, så man kan mærke, at man får fat i en skruenævmuskel. Og nu er det altså venstre ribben, der skal flytte mig over til højre. Det gør jeg også 3 gange hver side. Når jeg har gjort det, så sætter vi tingene sammen, så det er både overkrop og underkrop. Så benene kører den ene vej, og overkroppen kører den anden vej. Igen sørg for, at hovedet følger med, men når hovedet ikke kører for langt. Sørg for ikke at lave en sidebøjning, men faktisk lave en rotation, så sørg for, at det er højre ribben, der får lov rundt om til venstre.